Hej, jeg hedder Carsten Olsen. Det er mig, der er den skaldede kok. I dag skal vi lave mad i wok, og vi skal lave havørred, som er stegt på skindsiden. Til den skal vi have porre, skalotteløg, peberrod, pastinak, selleri, salturt, Blue Dragons ægnudler og Blue Dragons fiskesauce. Jeg snakker lidt om, at jeg har en bund, når jeg laver wok. Og min bund er et produkt, som jeg har fra Blue Dragon, der hedder ingefær, som er ligesom marineret, hakket, og det samme er det med hvidløg. Og så bruger jeg skalotteløg ud over, og dem hakker jeg friske. Lige inden jeg starter wokken op, så lad os lige ridse op, hvad det er, jeg har lavet. Jeg har hakket skalotteløg, som jeg skal bruge til min bund, sammen med Blue Dragons hvidløg og ingefær. Så har jeg skåret lidt selleri. Porrene, dem havde jeg skåret på forhånd og vasket rigtig grundigt, så de er fri for jord. Og så er der pastinak. Havørreden, den skal jo steges på skindsiden. Og nu tænker du nok, at det der er jo ikke en wokpande, og det er fuldstændig rigtigt, det er det ikke. Jeg bruger en almindelig sauté-pande. Det kan også være en wokgryde med et låg, hvis du har sådan en. Jeg synes, at stykkerne i retten her er i en passende størrelse. Kommer en lille bitte smule groft salt på. Og så låg. Og så kan den få lov at stå og hygge sig her, mens jeg laver resten færdig i min wokpande. Så har jeg kommet olie i min wok. Jeg har tændt op, så der kommer en rigtig god varme. Og så skal jeg have min bund i. Og min bund, det er jo skalotteløg, det er Blue Dragons ingefær og hvidløg. Og det er ligesom det, der skal være med til at give grøntsagerne en rigtig, rigtig god smag. Det er simpelthen fantastisk, det her. Det er nemt, det er hurtigt, det er sundt, og så smager det for øvrigt rigtig, rigtig godt. Så er jeg klar til at komme nudlerne i, og nudlerne har jeg kogt på forhånd. Det er for Blue Dragon deres ægnudler. Og så den sidste ting er jo så Blue Dragons fiskesauce, der skal i. Og det er jo smagen til retten, denne her. Og fiskesaucen har jo den her evne, den er salt. Så når du kommer den i, så vær lidt forsigtig. Prøv dig frem. Det er en smagsforstærker, og den skal i lidt af gangen. Og så kan du altid tilsætte noget mere. Det er svært at tage noget fra. Pynten er jo salturt og peberrod. Og jeg har skrællet en peberrod, og så tager jeg en ganske almindelig bordkniv. Den har jo det her lidt sjove skær, og så holder jeg kniven mod peberroden, ned mod spækbrættet, og så kører jeg bare, så får jeg nogle dejlige lange strimler af høvlet peberrod. Så skal vi have pynten på, som jo er salturt og peberrod. Sådan, hurtigt, nemt og sundt. Det er havørred stegt på skindsiden med grønt, så er der salturt og peberrod. Velbekomme. Find Blue Dragons produkter i dit supermarked. Få også inspiration på bluedragon.dk.